Hej. Har du nogensinde tænkt over, hvordan man sætter et hjemmebiografsystem op? Hvor skal højtalerne for eksempel placeres? Og hvad er egentlig 5,1 eller 7,14? Forhåbentlig så vil den her video gøre det lettere for dig at forstå. Husk, at hver rum er forskelligt, og dette blot er en foreslået placering. Nogle gange så skal du være lidt kreativ med placeringen af visse højtalere. Hvis du er usikker, så giver vi gerne et forslag til din placering af netop dit rum, selvfølgelig helt gratis. Lad os starte med rummet. Først skal vi have et sted at sidde og se en film, og det er lige præcis her, at sofaen kommer ind i billedet. Hvis det er muligt, så anbefaler vi altså at have sofaen lidt væk fra bagvæggen. Dette hjælper med at fordele lyden jævnt omkring dig. I det her tilfælde har vi en optimal hjembiografsoplevelse med et lærred, der hænger på væggen. Vi starter med at placere fronthøjtalerne på hver side af lærredet. Tilføj derefter en centerhøjtaler lige under skærmen. Dette er en vigtig højtaler i en hjembiograf, da de fleste dialog- og fokuselementer i lyden kommer herfra. Med front- og centerhøjtalerne har vi en 3,0-opsætning. Tilslutter vi for eksempel en subwoofer og placerer mellem centerhøjtaler og en af de to fronthøjtalere, så giver det dig en flot 3,1-opsætning. Lad os herefter tilføje sidehøjtalerne, som ofte er små, kompakte højtalere, der er nemme at placere. For optimal lyd bør de stå på stativer ved siden af sofaen eller monteres i væggen ved siden af sofaen omkring ørehøjde. Hvis det ikke er muligt, så kan du placere dem i bogreoler eller i andre møbler mod den bagerste halvdel af rummet. Nu har vi en traditionel 5,1 hjemmebiograf. Det betyder, at du har 5 højtalere omkring dig og 1 subwoofer. Lad os fortsætte med at tilføje 2 højtalere, der skal placeres bag sofaen. Alternativt kan de hænges eller monteres på bagvæggen. Denne opsætning kaldes en 7,1 hjemmebiograf, hvor baghøjtalerne kaldes Surround Back, som kan ses på bagsiden af Surround Receiveren. For en endnu vildere opsætning kan vi tilføje Atmos-højtalere. Her er der tale om højdekanaler, der afspiller atmosfæriske lyde, som regn, vind og andre detaljerede elementer i lyden, og som virkelig forbedrer filmoplevelsen. Den bedste placering for disse højtalere er i loftet og vil mange gange være indbygningshøjtalere. Hvis det ikke er muligt, så kan du alternativt kigge på højtalermodellen Alteco fra Danske Dali. Den kan monteres under loftet på væggen eller endda placeres oven på fronthøjtalerne. Du kan bestemme ud fra dine behov og hvad din receiver understøtter, men den mest almindelige opsætning er enten 2 Atmos højtalere eller 4. I det her eksempel, der går vi med det 4. Nu har vi en imponerende 7,14 hjemmebiograf, hvilket betyder, at du har 7 højtalere rundt omkring dig, en subwoofer og 4 Atmos-højtalere i loftet, også kaldet højdekanaler. Kan det blive endnu vildere? Oh yeah! Tilføj endnu en kraftig subwoofer, og hvis du placerer disse korrekt, så kan du endda risikere at få klager fra dine naboer, medmindre du har et lydisoleret rum eller måske bor i hus. Nu har vi at gøre med en fantastisk 7,24 hjemmebiografsopsætning. Skulle du have spørgsmål til hjemmebiograf eller andre ting, så lad os det vide, og så kan det være, at vi laver en video omkring dette. Vi ses!